Hej, jag står här med Jeppe Kofod som ledamot för danska Socialdemokraterna. Folkemötet har precis börjat nu. Hur känns det nu så här i inledningen? Det är helt fantastisk her på Bornholm at være vært ved noget historisk, nemlig det første folkemøde, altså politikfestival i Danmark, så jeg er meget stolt. Ja. Och vi ser att det är väldigt många seminarier här. Känner du att engagemanget har varit utöver det vanliga, vad ni hade förväntat er? Jeg tror, mange af os, der har arbejdet med ideen i lang tid, vi var meget, meget positivt overrasket over, hvor mange arrangementer, der er kommet på benene nu. Og også det antal af politikere, organisationer, erhvervsliv, medier, som deltager herover. Det bliver en ren folkefest. Jeg håber så også, at lokalbefolkningen på Bornholm møder frem. Ja. Och vi kommer härifrån en större svensk företagsdelegation, vi är ungefär 25 svenskar som har kommit hit. Bland annat är det säkerhets- och försvarsföretag. Vad tycker du om att vi svenskar också passar på att komma hit? I er meget velkommen, ja. Selvom vi har en anstrengt historie, kan man jo sige, mellem Sverige og Bornholm. Da vi befriede os selv i 1658, da ved Roskildefreden, da Bornholm blev en del af Sverige sammen med Skåne, Halland og Blekinge. Men altså i dag har vi jo gode forhold, og jeg synes det er fantastisk for os. Og i dag har vi også fra den bornholmske side her jo tæt samarbejde med Sydøstre Skåne, og vi har omkring Øresund også et rigtig godt samarbejde. Og jeg synes egentlig, at vi bør have et endnu tættere samarbejde mellem Sverige og Danmark på en række områder. Ikke mindst også når det gäller forsvars- och säkerhetsindustri. Ja. Och vi kommer hit i fredliga avsikter och vi ska faktiskt ha ett seminarium här alldeles strax om nordiskt försvarssamarbete, to be och not to be. Vad tycker du själv? Ska vi ha ett ökat samarbete i Norden kring försvarsfrågor? Ja, det synes jeg vil være naturligt. Det er jo klart, at vi har forskellige allianceforhold. Altså Danmark er medlem af NATO, og det er Norge også. Det er Sverige og Finland så ikke. Men altså, det betyder ikke, at vi ikke kan have et samarbejde. Vi er jo også alle sammen i EU, og jeg er helt sikker på, at i de kommende år, der bliver der brug for større og større militært samarbejde. Også alliancespecialisering, sådan så nogle lande de koncentrerer sig om visse opgaver, mens andre tager sig andre opgaver, og det kræver et samarbejde. Så og Danmark og Sverige og i det hele taget Norden, vi burde kunne samarbejde om en række opgaver. Det är bra, det låter hoppfullt. Då tackar vi så mycket. Velkommen. Ja.